DMR har nogle loggere, hvor at man har tilknyttet en cloud-løsning, hvor man kan se online data, der er blevet logget af de her pågældende loggere. For at komme ind på clouden, skal man logge ind. Det gør man ind på cloud.dmr.dk. Der skal man logge ind med et brugernavn og et password. Det finder man på de forskellige loggere. Der er en QR-label, hvor der også står et brugernavn og et password. Nu vil jeg logge ind på en soil water sampler, hvor jeg også har et password til, som jeg indtaster her. Sådan der. Nu er jeg kommet ind på soil water sampler 3, som jeg kan se heroppe på mit dashboard oppe i toppen. Dashboardet er det område, hvor man ser de forskellige sensorer, de forskellige data blive præsenteret på en tidsgraf af de forskellige sensorer. Oppe i højre hjørne, hvis jeg lige markerer heroppe, sådan deroppe i højre hjørne, der har jeg en pil ned. Nu ser jeg de sidste 7 dage. Klikker jeg på pilen, kan jeg vælge andre tidsintervaller. Nu kan jeg prøve at vælge en 90-dages periode, så jeg kan se langt tilbage. Her er de seneste 90 dage med data. Vi kan se her, siden den 26. juni, er der ikke blevet optaget noget data. Har loggerne ikke været i brug. Hvis man ønsker at zoome ind i et område med data, og det ikke passer med de intervaller, som allerede er foruddefineret, kan man vælge at skrive det manuelt her i From og To via en kalender, eller man kan også vælge via en simpel metode med at klikke og trække musen, hvor den så markerer det område, man kan zoome ind på. I det her tilfælde her vælger vi den seneste dataperiode, der er her. Tidsaksen, altså x-aksen, vil automatisk opdatere sig i dato og klokkeslæt, og så kan jeg så få præsenteret dataene. På den her soil water sampler kan man se andre sensorer også. Der er vakuum, der er noget tryk, load, flow og pumpetid. De er alle sammen alignet under hinanden, så man kan se, hvad der sker i forhold til hinanden. Hvis jeg ønsker en længere periode, altså vil zoome ud, går jeg op i højre hjørne igen og vælger igen en eller anden periode, man ønsker at se på, og zoomer ind. Hvis jeg kigger på en enkelt graf, det kunne for eksempel være mit vakuumområde, så har jeg en beskrivelse af de forskellige farver. Nu er der 3 farver her. Der er en blå, der er en grøn, og der er en gul graf. Vakuum, den grønne, kan jeg vælge at se på individuelt, så de andre grafer bliver slået fra. Jeg klikker simpelthen bare på vakuum, og så er det kun vakuumgrafen, der bliver synlig. Jeg kan også vælge at sige vakuum before, klikker på den, og så er det kun den, som vil blive tydelig. Og sidst kan jeg også trykke på target vakuum, og så kan jeg se, hvad den er. Man vil også kunne se, at der er grafer, hvor for eksempel pressure, der har jeg pressure 2, jeg har en pressure before, og over i højre side af grafen, herover der har jeg en valve state. Det man skal være opmærksom på, det er, at i venstre side, der har jeg en Y-graf, som har en inddeling på nogle bar, og over i højre side, der har jeg en anden Y-graf. Det er så min valve state. Og det kan jeg synliggøre ved at trykke på valve state her. Så er det kun valve, altså den grønne graf, der bliver synlig. Og den går så fra 0 og op til 1. Så det er højre Y-graf, der bliver demonstreret her. Hvis jeg så valgte en af pressure-områderne, pressure 2 eller pressure 2 before, så er det den venstre Y-skala, som passer.
Hvis jeg ønsker mine data eksporteret til at kan viderebehandle i Excel eksempelvis, så går jeg op i de forskellige grafer, jeg har. Det kunne for eksempel være Vakuum. Nu prøver jeg lige at slå alle graferne til i Vakuum-området. Så er der en lille pil til højre for beskrivelsen af grafen. Den klikker jeg på. Og derinde der kan jeg vælge at sige Inspect, og så vælge Data. Så kommer der et nyt vindue frem, og i det vindue er alle de data for de 3 grafer i det her tilfælde, men alle de grafer, som befinder sig i grafområdet for Vakuum, de er der kronologisk dateret, og de er klar til at blive eksporteret som en CSV-fil. Hvis nu jeg havde valgt, nu prøver jeg lige at lukke det her vindue her, hvis jeg havde valgt kun at ville se en graf, for eksempel Vakuum, der er her. Nu er det kun den grønne graf, der er aktiv i det her Vakuum-grafområde. Så vælger jeg igen på den lille pil til højre for beskrivelsen ind under Inspect og vælger Data. Så kan man se, der er stadigvæk alle 3 grafers data i forhold til tiden. Så man skal ikke bekymre sig om, man har slået det til eller slået det fra. Det, som er vigtigt, er, at man har valgt den rigtige periode for, hvilke data man ønsker at se. Så hvis jeg vælger min 90 dage overblik, men kun zoomer ind på et meget lille område, der er her, og vælger at eksportere det, altså op i den lille pil i Inspect Data, så er mit datasæt meget mindre, for det er afhængig af den periode, jeg har zoomet ind på.